Hvis du driver din egen virksomhed, eller drømmer om at starte en virksomhed, eller måske bare er helt vild med alt, der hedder forretning, så er du landet det helt rigtige sted. Her i Vækstkvarteret bruger vi hver uge cirka 15 minutter på at snakke om en konkret taktik eller strategi inden for markedsføring, AI, prissætning eller produktudvikling. Alt det, der skal til for at vækste en sund forretning. Her i den første episode, der snart udkommer, skal vi for eksempel snakke om, hvordan den rigtige forretningsmodel kan gøre det til en no-brainer for dine kunder at handle hos dig. Og det lyder måske banalt, men jeg er sikker på, at du nok skal lære noget. Og så skal jeg også nok lade være med at spoile mere. Men jeg vil bare sige, det her podcast, det er til dig, der er interesseret i virksomhedsdrift. Uanset om du driver bureau, eller arbejder på et software startup, eller har en webshop, hvor du sælger hundesæler. Jeg lover, det ikke bare bliver et eller andet abstrakt handwavy. Det bliver håndgribeligt, så du kan gå ud og bruge det direkte i din egen forretning. Jeg håber, vi høres ved i Vækstkvarteret.